Altså læringsprocessen er fyldt af fejl. Altså det skal det være, ikke? Man skal afprøve 100 ting for at få som en succes. For at få en bedre kendskab og forståelse over, hvorfor man har fejlet, faktisk er helt afgørende. I denne videoserie følger vi personerne bag morgendagens løsninger. Dem, der tør satse alt på idéer, der endnu ikke er bevist. Fra laboratorier til markedet, fra vision til virkelighed. Det her er historien om dem, der ikke venter på fremtiden, men dem, der former den. Det er nemt, at tingene bliver abstrakt. Altså, når man tænker på Excel-arker og tal, som er bag en skærm. Når det hele bliver digitaliseret, så er det også vigtigt, at vi kan føle og mærke og trykke på ting, for at få en bedre konceptuel forståelse af dem. Så vi er ude til Sydstjerneskolen i dag, så vi skal køre en halvanden times workshop med Tiny Farms. Så de har fået 6 Tiny Farms igennem Villumfonden. Mit navn er Sami Tessier, og jeg er stifter og direktør i Tiny Farms. Ja, også mig. Jeg går lige ned og henter nogle vækstmedier og nogle nutrients. Okay. Når vi skal ud på Sydstjerneskolen, så skal vi have nogle forskellige vækstremedier med, som de kan bruge. Fordi de får jo sådan nogle her med, når de køber Tiny Farm. Men det er lidt ærgerligt at skulle bruge det i forhold til en kom godt i gang workshop. Så derfor så er det on the house, så at sige. Jeg hedder Christian, og jeg er tidligere lærer og har i de sidste 12 år arbejdet med forskellige læringsteknologier. De sidste 2 år har jeg været i arbejdet med Tiny Farm. Så det er min forudsætning. Og så kan man sige, at min motivation er, at jeg aldrig synes, at naturfag var særlig sjovt eller spændende, da jeg gik i folkeskolen. Og så mødte jeg Sami, og jeg blev præsenteret for Tiny Farm. Og så kunne jeg se, at det havde gjort en kæmpe forskel i forhold til, hvordan jeg kunne være blevet motiveret. For alt, hvad jeg nogensinde lavede i naturfag, og specielt i biologi, det var eksperimenter, som der mislykkedes. Og det var fordi, der var nogen, der havde glemt at trække gardin for, eller fra, eller givet for meget vand, eller for lidt vand, eller et eller andet. Så fik man at vide, at ens forsøg ikke duede, og man bare skulle starte forfra. Og det var top demotiverende. Vi vil gerne lige få dem op at køre nu. De har haft dem stående i et par måneder. Så vi kører et lille forløb om plantevækst, deres behov, og vi vil også afprøve vores nye platform, som hedder Tinyverse. Jeg kører de fleste workshops nu, kan man sige. Men det er også første gang, at jeg skal prøve at køre en workshop, der er så inkorporeret med Tinyverse, så jeg er mega spændt og glæder mig helt vildt. Tiny Farms er et af vores produkter, så de er små, programmerbare drivhuser, som er anvendt i folkeskolen. Typisk til at lære om lidt tunge emner, som bæredygtighed, klimaforskning, men også teknologiforståelse og programmering på en hands-on og tangibel måde. Så er vi placeret i 6 grupper. Tak. Tak. Hej 7X, er det korrekt? I er jo simpelthen blevet udvalgt, fordi at SIF har vurderet, at I er de kvikkeste elever på hele skolen. Jeg skrev til SIF og spurgte, må vi gerne komme og låne nogle af jeres elever? Og så sagde SIF, så skal det være 7X, fordi de forstår det lynhurtigt. Det allervigtigste for min undervisning er at skabe nysgerrighed hos eleverne. Hvis jeg kan skabe den her nysgerrighed, så har jeg gjort det, jeg skulle. Det er det allervigtigste for mig som lærer. Det er at gøre mine elever nysgerrige. Hvorfor nysgerrig? Fordi det er vejen frem til ny læring. Så et godt eksempel på det er for eksempel fotosyntese. Altså den fede ved planter er, at de har en indflydelse på deres eget miljø, og så deres miljø har også indflydelse på dem. Og igennem fotosyntese er det faktisk noget, som man læser om, uden at rigtig kunne se det, indtil man kører et Tiny Farms forsøg. I skal plante
Vi har sådan nogle små vækstmedier her. Det er sådan nogle små kokosnødtråde og svampe. Så det, som er interessant for mig, er, hvordan vi kan koble teori til praksis. Den kan noget andet end for eksempel en bog eller bare en skærm. Den har en interaktivitet. Altså det at se og få noget til at gro. Det er jo altid fantastisk for alle. Det er næsten uanset om vi er helt... Altså jeg tænker, at de her skal kunne bruges fra indskoling til udskoling. At se noget grønt vokse. Ja, jeg har gjort noget, der har skabt liv. Det kan noget, og jeg siger, det er så ud, som vi gør det i en kartebakke, eller vi gør det her. Men der er også en direkte sammenhæng mellem, jeg ruder herinde med min computer, jeg gør noget, eller på en telefon eller noget, og jeg kan se resultatet med det samme. Lys. Den er blå, den er grøn, den er gul. Wow, jeg får lov til at gøre noget, der har en effekt. Det er ikke noget, jeg skal vente på at ske. Det sker lige her nu. Det vil sige, vi har både det her med, at der kan ske noget lige her nu. Vi har også den, der siger, jamen, tingene tager også tid. Og så kan jeg se næste uge, håber jeg, når vi kommer op i næste uge, at så er der små spirer, så begynder vi at kunne se noget spire frem. Og jeg tør æde min hat på, at der er langt flere herinde, som vil synes, det er sjovt at få lov til at programmere, fordi det har et resultat. Ideen til Tiny Farms, det startede faktisk tilbage på MIT. Så de havde et projekt, som hedder MIT Food Computer, tilbage i 2019-2020. Og jeg blev ansat i forskningsprojektet, så jeg var faktisk ansvarlig for at gå ud og vedligeholde de Growbots, vi havde, som var lidt sådan tidligere version af Tiny Farm. Og en af de skoler faktisk, som jeg gik ud til, var Sydstjerneskolen, som havde brugt dem og kunne virkelig se potentialet i produktet. Så for mig er Sydstjerneskolen faktisk en meget vigtig skole, fordi jeg kan huske det specifikke tidspunkt, hvor jeg stod i sådan et lille kælderrum, og vi kørte et forsøg med Growbots. Og der var en ung, jeg tror han var måske 12-13-årig fyr, som virkelig hackede farmen. Altså brugte det på måder, som jeg aldrig kunne forestille mig. Det var lidt en eureka moment næsten, ikke? Vi går til i gang. Inde i Tiny Farm, der måler vi både oppefra, der sidder sensorer oppe i toppen af farmen, der måler vi temperatur, CO2, fugtighed, og vi måler også tryk inde i farmen. Er der nogen af jer, der har nogle bud på, hvorfor det er rart at kunne måle på planterne inde i Tiny Farm, hvad der sker? Så kan du se, om planten har det dårligt, eller om den har det godt. Yes. Det er fuldstændig rigtigt. Der er nogen af jer, der har set, at man kan programmere Tiny Farm, og det skal vi lige om lidt. Men allerførst, så skal vi have en konkurrence. Ja, så nogle gange faktisk det, vi kører ret tit i et eksperiment, er, at vi udfordrer eleverne i små grupper til at få CO2-niveauet højere op i lokalet og i Tiny Farm. Hvis I alle sammen tager inde i sensorpanelet her og hiver et modul op, og så tager den her CO2, så I alle sammen har en CO2-måling inden for jeres Tiny Farm. Alle sammen skal have en CO2-måling inden for jeres Tiny Farm. Har alle bruger det nu? I kan også se CO2 der. Yes! Ja. Hvordan gør man det? Jeg forstår det. Jeg tror ikke, vi har gjort det rigtigt. Nej, jeg forstår det ikke. Det, jeg har set i går for eksempel i workshoppen med Zif, var, at en ung pige, hun sagde, nej, det her, det kan jeg slet ikke. Og Zif, hun var meget responsiv. Hun sagde lige med det samme, du skal aldrig sige det. Du skal altid sige, jeg prøver. Og hvis jeg fejler, så er det okay. Og det vil vi gerne, kan man sige, understøtte med Tiny-produkter og også Tiny-vision. Man skal afprøve 100 ting for at få sådan en succes, og for at få en bedre kendskab og forståelse over, hvorfor man har fejlet, faktisk er helt afgørende. Men aldrig fordi man ikke tør at gøre det, bare fordi man prøver det af og har opdaget de nye fænomener.